du ligesom så mange andre går og putter alt muligt dumt i skuffen, fordi du er i lockdown, jamen så vil jeg lige hurtigt vise dig, hvordan du med 1200 kalorier kan spise sundt og økonomisk på samme tid, og det vil tage ekstremt kort tid at lave maden. Du måske allerede har lagt mærke til, så prædiker jeg meget om, at det jo ikke federe ekstra at spise på bestemte tidspunkter, det federe lige meget hvornår, og lige meget om du faster eller hvad. Så det jeg gør, det er, at jeg sparer min morgenmad, og så spiser jeg frokost og aftensmad og et snackmåltid til sidst. Mit første måltid i dag, altså min frokost, består af kartofler, havregryn, isis ketchup, æg, tun i vand, hvidløgsgranulat og salt. Så er kartoflerne i gang med at koge. Vi går i gang med resten. Så er frikadellerne over at stege, og det jeg gør er, at jeg trykker dem lige lidt flade, fordi at det giver en bedre konsistens på sådan nogle her tunfrikadeller. Så er tiden kommet til at lave aftensmad. Aftensmaden består af madpandekager, agurk, iceberg, bønner, ketchup og skinkestrimler. Så skal vi i gang med snackmåltidet, og der skal vi bruge lidt skummemælk, en espresso shot, isterninger og proteinpulver fra Isis. Det var dagens måltider. Det var samlet en tilberedningstid på cirka 50 minutter. Det er jo til at overskue for 3 måltider. Held og lykke med det derude. Velkommen.